Det sløjeste morgenhår. Hvem kan vi vælge der? Der kan være en Mette Gravhold. Hun har mange krøller, og det kan godt stå ud over det hele. Så er der også den lille Christina Christiansen. Hun har, det kan også godt stride ud til alle steder om morgenen. Det er nok lidt af det sjove morgenhår. Claus Brun kan jo ikke have det. Det kan jo være sjovt. Hvem kunne ellers have? Rikke Skov har også sådan et lidt kort hår, der kan stride lidt.